Trine, ven, vi kan ikke følge med. Trine! Trine, ven, det går for hurtigt. Kom så. Skal vi ikke under, eller hvad? Så. Kom så, Simon. Og så var vi rigtig, rigtig heldige at finde sådan en hule her. Og vi har fået tændt bål, og de nåede så at fange 3 fisk. Og dem har vi stegt og spist, og de smagte faktisk rigtig godt. Dette sted her kan man se på Google Earth. Så tydeligt er det. Der render vand. Og det er faktisk lidt ligesom en vandrutsjebane det her. Der går vand hele vejen ned derfra. Men vi gider ikke mere. Men vi gider ikke mere i dag, fordi at det er begyndt at regne. Ja, så er det ikke sjovt, at Rochelle havde taget en tur. Det er ingen problem. Og hernede, nu kan jeg lige prøve at pege på fingeren her. Der! Lige der, den hvide plet, der foran min pegefinger. Der sidder Trine ved et bål. Okay, hvad fanden sker der her? Kommer Steven over?
så gået ned til en sø, hvor at de fisker, eller det vil sige drengene, de fisker. Og Steven, han skulle gerne være lige ud et eller andet sted her i midten af billedet. Han har vist nok været heldig at fange 4 fisk. Skov det hele. Vi skal derned.